Altså, Line, da du mødte mig første gang, vidste du så godt, at jeg var jyde? Nej. Kan jeg huske, at jeg mødte dig? Kan du ikke huske, at vi mødtes første gang? Hvornår var det? Hvordan kan du komme med nogen? Kan jeg købe en vokal? Okay, jeg kan måske heller ikke helt huske det. Hvornår kan det cirka have været? Jo, jeg kan da godt huske første gang. Det var nede på Diamanten. Vi havde sådan en lille arrangement med Sille, Trine Marie og dig og mig. Det tror jeg var første gang, jeg mødte dig. Nå, men tilbage til det der med... Forskel på jyder og København. Ja, altså, kan man godt høre, at jeg er jyde, for eksempel? Jamen, jeg er fuldstændig mærkelig med det. Selvom det interesserer mig helt vildt meget, så er jeg ikke specielt... Altså, jeg tænker aldrig over det. Okay, så du tænker ikke, at jeg er sådan typisk jyde? Nej. Okay. Jydetarm. Kom nu. Altså, jeg ville høre det, hvis du var bornholmer fra Rønne. Og jeg kan ikke engang sige noget på bornholmsk. Men synes du så, at jeg er specielt sjællandsk? Nej, du taler heller ikke specielt københavnsk. Men det er der jo mange, der gør. Altså nogle gange, når jeg går ned ad gangen inde på arbejde, så tænker jeg, hold da kæft, mand. Hvor det her bare lyder for vildt københavnsk, når jeg altid sidder der og råber i telefonen og sådan noget. Så tænker jeg, ej, hvad sker der? Og der er nogen, der siger, at når jeg bare har været hjemme et halvt døgn i Aarhus, at så kan de høre det på mig, så taler jeg mere jysk. Okay. Men hvis nu skulle sige, hvad er der sådan er sjællandsk med mig? Vil du skulle sige noget overhovedet? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Hvis du kunne sige noget, der var typisk med mig, kunne du så sige noget overhovedet? Eller planer jeg ligesom bare ud fra blikket af dig? Eller jeg fisker og fisker og noget? Du er sådan lidt 2D-agtig, altså. Man er helt på Flag. Men jeg tror ikke engang. Men prøv nu at sige noget, du synes, der er særligt bemærkelsesværdigt. Du så hele tiden og snakke jyder. Ja, I er bemærkelsesværdige. Og det, der typisk for jer, det er, at I altid skriver annoncer med sød, stille, ikke-ryger-pige fra Jylland vil gerne have lejlighed. Okay, det der er særligt. Fed lejlighed på Kongens Nytorv. Og får det. Og det er irriterende. Ja, nu kan jeg egentlig godt huske det. Du er fandme en jydetarm. Og nu binder jeg næse. Det der er særligt ved København. Hvad gør vi nogensinde, når vi kommer til Jylland? Vi fører os i hvert fald ikke stramt som larmende sjællænder, der ryger. Jo, I gør. Det er nemlig lige præcis det, I gør. Sjællændere larmer mere. Kender du den med den lille bredmånede frø, der skal til fotografen? Nej. Og så skal han sige, han er meget bredmåned, og så skal han sige, syltetøj, fordi så bliver han pænere på billedet. Og lige da fotografen så skal til at fotografere ham, så siger han, marmelade. Det var dårligt, men det var lige gjort den her. Nå, det er dig. Du er marmelade, jeg er syltetøj. Jeg prøver at blive lidt mere syltetøj. Måske. Københavner, de er ikke bange for at sige, hvad de mener. Sådan generelt. Okay. Altså, at ting herovre, de er også, de er ikke bare sådan gode. De er fantastiske. Ja, det er overdrevet. Totalt over the top, fucking fabulous. Altså, intet mindre kan gøre det. Og jeg er måske sådan lidt mere, det er godt nok. Det er okay. Ja. Det ene problem i vores ende af skalaen er det jo, at netop at skalaen slutter. Vi har opbrugt hele ordforrådet. Der er ikke noget, der kan være federe end fedest, og eller fedest og kodyl og fuldstændig overdrevet. Problemet det underspillet med jer, det er sgu også et problem. Ja. Altså, der er sgu ikke rigtig nogen komplimenter at hente der. Det er bare ikke så meget det er ikke så dårligt endda. Nej, det er ikke så ringe endda. Ikke så ringe endda. Ja, jeg kan ikke engang sige det. Altså, nej, ikke så ringe endda. Ja, det er sådan lidt... kom nu! Der er langt til begejstringen. Ja. Nej. Jo så. Jeg tror også, at folk de synes, at jyder de er sødere. De har sådan en hvis man lyder jysk, så bliver man opfattet som lidt sådan en sød pige. Ja. Lidt naiv, der ikke kunne finde på at slå en gammel dame. Ja, præcis. Ja. Fordi det kunne du nemlig. Nej, det kunne jeg jo ikke. Men det er lige præcis det, der irriterer mig, det der med, hvorfor er det, at I jyder, I tror, at det er fedt at skrive en annonce, at I er en stille jysk pige uden rygetræk? Fordi vi er ikke dumme, nemlig. Vi ved, det er fladpandet. Nej, vi ved, det virker. Men virker det stadigvæk? Det gør det da. Ja. Altså begrebet, hun var sådan en sød jysk pige, det var da ever so true. Går den, så går den. Okay, og her bor du så? Til alle de her jyder derude. Fat mod. Vi har snart overtaget København.